Hvad kritiserer Popper Freuds og Marx' teorier for? Popper mener, at Freuds psykoanalyse er uvidenskabelig, da det ikke er muligt at forkaste teorien. Ligegyldigt hvor mange gange den bliver modbevist, vil Freud bare sige, at det er det enkelte menneske, der har fortrængt sit sande jeg. Ifølge Freud har alle mænd et såkaldt ødipuskompleks. Det vil sige, at mænd dybest inde er forelskede i deres mødre og vil dræbe deres fædre. Derfor vil mænd finde en kone/kæreste, der minder om deres mor. Hvis man ser eksempler, der går imod det, vil Freud blot forklare det ved, at komplekset er der, men at man har fortrængt den adfærd. Freuds teori vil altså aldrig kunne falsificeres, og kan ifølge Popper derfor ikke ses som videnskabelig. Yes. Popper har beskyldt Marx for, at hans teorier konstant bøjede sig rundt om situationen og tilpassede sig den. Marx havde en teori om, at der i alle industrialiserede lande ville ske en udvikling hen imod socialisme og i sidste ende kommunisme. Da dette ikke skete, forkastede marxisterne ikke teorien, men fremsatte i stedet for en række hjælpehypoteser, der skulle gøre teorien korrekt. For eksempel at denne udvikling ikke var sket på grund af velfærdsstatens opståen, som gjorde, at proletariatet, altså de fattige, var mindre tilbøjelige til revolution, når de egentlig havde det okay. Marxisterne forsøgte altså at fastholde en hypotese, der var ukorrekt ved hjælp af hjælpehypoteser, fordi man ikke ville acceptere, at den var forkert. Ifølge Popper skulle denne teori i stedet være blevet falsificeret, da det viste sig, at hypotesen var ukorrekt. Hvorfor er Einsteins relativitetsteori en meget stærk teori ifølge Popper? Popper mener, at Albert Einsteins generelle relativitetsteori er idealbilledet for en god videnskabelig teori. Einsteins teori kan sætte nogle våge forudsigelser, og hvis disse ikke holder stand, kan man falsificere teorien. Yes. Relativitetsteorien hævder blandt andet, at lysstråler fra stjerner vil blive afbøjet af solens gravitationsfelt. Det er svært at måle disse forudsigelser, men i 1919 blev der foretaget opmålinger i Afrika og Brasilien. Målingerne svarede til teorien, men hvis der en dag ville ske en måling, der strider mod den, vil man ikke kunne bruge nogen hjælpehypoteser til at dreje det til at være sandt igen, ligesom marxisterne gjorde. Det gør, at teorien udmærker sig ifølge Popper. Selvom Popper mener, at Einsteins teori er rigtig videnskab, mener han ikke, at den er sand. Den er blot befæstet. Smukt.